Velkommen til High & Cars. I dag der har jeg Anja ved vores side. Anja, hun er vores advokat til daglig og hjælper også med fantastisk mange sager. Men Anja, kan du lige prøve at give en indflyvning til dem, der sidder derude, der ikke lige helt med på, hvem du er og jo, hvad det er, du laver? Jo, det kan. Jeg hedder Anja Mauritsen, og jeg har mit eget advokatfirma, AVM Advokater, eller advokatfirmaet Vilbæk Mauritsen, hedder det også. Det har to navne, hvor jeg primært forsvarer folk, der er kommet i karambolage med færdselsloven. Ja, og din baggrund? Ja, du er jo advokat. Jeg er selvfølgelig uddannet jurist og advokat. Ja. Og har også været ved Færdselsstyrelsen. Og jeg startede ved Færdselsstyrelsen lige umiddelbart efter universitetet, og så blev jeg advokatfuldmægtig på et specialistkontor, et advokatkontor, som også havde speciale inden for færdselsret. Og så har jeg jo fulgt op på det, efter at jeg blev selvstændig. Ja, og vi har haft det samarbejde længe efterhånden, og jeg tror, det er på tide, at vi lige giver sådan en status, for der sker nogle ret vilde ting for tiden i virkeligheden. Og jeg tror godt, at jeg kunne tænke mig, at vi ligger hårdt ud med de her tohjulede køretøjer, som vi så lige i dagens anledning er flankeret af. For der sker det for mig, det er nok tilbage her i maj måned 2024, hvor at jeg bliver kontaktet af GT Tuning, som der også har til huse herude på stedet. Han hedder Daniel, ham der står bag det, og han lever af at skrue knallerter dagen lang. Han fortæller mig om en ung knøs, som der er kommet ud fra en Netto-butik i en forstad til Randers, som man lige husker det. Da han kommer ud, han er 15 år gammel ham her, tror jeg, så står der en ældre herre ude ved hans knaller eller scooter, tror jeg det er. Og så siger den her ældre herre, er det din, den her? Jamen det var det. Jamen han kommer fra politiet, og han siger, den er tunet, så nu tager vi den fra dig, du får den aldrig igen. Og han forstår jo altså hat af, hvad der foregår. Men hvor med alting er, så er det det, som der sker. Og i den forbindelse blev jeg så kontaktet af Daniel, som siger, nu må det simpelthen stoppe. Det her, det er et ongoing problem, det har været her længe, og jeg siger, det kan simpelthen ikke passe. Og i den forbindelse, så ringer jeg til dig, som jeg lige husker samtalen, så ringer jeg til Anja, så siger jeg på Anja, det her, det kan ikke være rigtigt. Det bliver vi nødt til at forfølge. Og det har du gjort. Ja. Og kan du så ikke lige prøve at sige, hvad der så sker fra maj måned, og så til, hvor vi er i dag? Jo. Jo, september. Ja, men der sker det. Vi holder jo et møde, dig og mig og Daniel, hvor jeg bliver ligesom sat ind i det tekniske omkring knallerterne, og hvad de laver og så videre. Og så tager jeg kontakt til ham, politimanden, som har stoppet den pågældende. Mm. Og så spørger jeg til ham, hvad det er for noget, fordi når jeg kigger i loven, i færdselsloven, så står der jo, at man må selvfølgelig ikke lave konstruktionsændringer på en knallert, så den får en større slagvolumen, end hvad der ellers er defineret i en knallert. Det må man jo ikke. Nej. Men der står i færdselsloven, at man først konfiskerer en knallert anden gang, man har lavet konstruktionsændringer på en knallert, som har givet den medført en større slagvolumen og en væsentlig forøget hastighed. Ja. Og så siger han til mig, jamen det er fordi, at den har cylinderen har været udbygget til 70 kubik, og derfor er der tale om en motorcykel. Så derfor så mener vi, at den skal konfiskeres efter straffelovens regler. Mm-hmm. Så det er ikke færdsel, så er det straffelov. Ja, så mener jeg, så skal den konfiskeres efter straffelovens regler. Ja. Og i øvrigt er det en motorcykel. Man skal ikke ind i reglerne om knaller der. Fordi de mener, at det er en motorcykel, efter den har fået udbruget cylinderen og fået en større slagvolumen. Og så siger jeg til ham, jamen det er jo da stadigvæk en knallert. Altså det kan godt være, at den har en cylinder, der er boret op til, at den har 70 kubik, men det er jo stadigvæk en knallert. Så siger han, det var han ikke enig med mig i, og der var også praksis, hvor de har fået medhold ved domstolene. Ja, praksis, det vil sige, at der har været sager. Ja, hvor man har fået medhold, hvor enkelt man har fået medhold i det, som han sagde her. Og der vil jeg jo nok typisk sådan, ligesom lægmand her, så burde jeg så være lidt bagud på pointen. Ja. Det var det, jeg ville tænke. Ja. Ja. Og så beder jeg mig om at sende det til mig, og jeg kigger det igennem, og det ændrer ikke ved min opfattelse. Jeg mener stadigvæk, at der er tale om en knallert, og at når der er tale om en knallert, så skal de være taget i to gange og have lavet konstruktionsændring, for at den kan blive konfiskeret. Ja. Og mental beslaglæg, det er sådan et forløbigt retsmiddel, hvor man ligesom tager det i sin varetægt, og så bliver den jo først konfiskeret, når man har selve hovedsagen, altså selve straffesagen foran en dommer. Mm. Men man kan jo ikke beslaglægge noget, hvis ikke der ligesom er en rimelig formodning om, at den vil blive konfiskeret. Nej. Så det sker så det ved det, at jeg indbringer det for den her pågældende sag. Der kommer faktisk tre sager lige oven i hinanden ret hurtigt, så jeg har haft tre sager kørende. Men der sker så det, at der er blevet afsagt dom i byretten, hvor den her knald den blev konfiskeret. Og det selve konfiskationsspørgsmålet, det kærer jeg til landsretten og sender et langt skriv. Alene begrundet i, hvad der står i færdselsloven og hvad der står i de forarbejder til færdselsloven, som har lavet den her bestemmelse med konfiskation. Forarbejde, det er jo de dokumenter, der ligesom har, hvor man kan se forhandlingen i Folketinget, og hvad der har været arbejdet med i udvalgene og sådan noget, inden loven er blevet vedtaget.
Og der står klart og tydeligt, at det ikke er meningen, at en knald den skal konfiskeres første gang, man har lavet konstruktionsændringer. Det skal den første anden gang. Ja. Der står dog, at man kan sige, at selve cylinderen, som er boret ud, som er ulovlig, den skal konfiskeres efter straffelovens regler. Selvfølgelig. Og det er det, jeg argumenterer ud fra. Ja. Og det sender jeg til landsretten. Og anklagemyndigheden, de sender også deres skriv, og der redegør de redegør for, at der taler om en motorcykel, og de mener, at den skal konfiskeres ja. Efter straffelovens regler. Mm-hmm. Og så har landsretten lige afsagt kendelse, og de siger, at som den fremstår med en cylinder, der er brudt ud til 70 kubik, eller brudt op til 70 kubik, eller, ja, der siger de, at det er en motorcykel. Så går de videre, og så siger de, at knallerten, den fremstår som typegodkendt knallert. Altså når man piller cylinderen af, ikke, så er det en typegodkendt knallert. Og så går de videre, fuldstændig som jeg har skrevet, derfor så skal der kun først ske konfiskation efter i andengangstilfælde. Og det er kun cylinderen, der skal konfiskeres. I første omgang. Og det resulterer så i? Det resulterer jo så i, at jeg kontakter politiet med de to andre knallerter, som de har i deres varetægt. Og så siger jeg til dem, at dem vil jeg også gerne have udleveret nu, uden vi skal have en masse bøvl ud af det og bruge ressourcer på det. Mm. Det vil de så ikke helt være med. Det vil de ikke være med på til at starte med, men de ringer så til anklagemyndigheden og ringer tilbage til mig kort efter og siger, at de kan komme og hente deres knallerter. De vil få besked, at de vil komme for at hente deres knallerter. Men de vil stadigvæk køre en straffesag på dem, altså fordi de mener, at de har kørt på en motorcykel. Så en uden førerret på motorcykel? Uden førerret og uden indregistrering osv. Ja. Og det protesterer jeg over, og jeg siger, at det er simpelthen ikke rigtigt, og det vil jeg ikke være med til. Så må jeg jo følge sagen, så må vi i retten på det. Og så går der en halv time måske, så ringer de op til mig igen, og så siger de, at de vil afslutte sagen med, at knallerne bliver udleveret, og at de får et bødeforlæg. Og bødeforlæg med afsæt i det køber man på Storslander? Ja. Altså ligesom det har været, siden jeg kørte knallert som 16-årig. Ja. Og det er det, som I kære venner derude, det er det, I betaler også for. Det er derfor, jeg er medlem af Members Club. Det er, hvor vi får mulighed for det her. Jeg skal også skynde mig at sige, at der er jo folk jo med GT-tuning-videoen, hvor der også er virksomheder, der har været mega søde at støtte os op. Fordi det er også vigtigt for mig at forklare, hvordan det er, det fungerer det her. Fordi vi bruger enormt mange ressourcer på det. Og vi har selvfølgelig også en afregning sjov til dig, fordi du driver også en forretning. Og det er simpelthen en metode, jeg gerne vil, det er bare vigtigt at forstå, det er jo ikke, fordi jeg foretaler for, at folk skal ligge rundt på skammetugende knallerter. Nogle gange er det bare sådan i knallerkultur, bilkultur, motorcykelkultur, der er det ret normalt, at man gerne vil forandre en lille bitte smule, og en scooter med en hestekraft, som den er født med i Danmark, er ikke sådan, den er ikke decideret voldsom, og derfor er det ret normalt, at folk lige så hælder en større cylinder på, så har en par heste, eller tre, eller fire. Og det, der provokerer mig helt sindssygt, det er, at de bliver taget, hvor den holder stille. Jeg kan slet ikke tage det. Fordi, hvem var han til far for? Altså, jeg vil sige, noget af det, der jeg synes, der er vigtigt her, som vi har fået slået fast, det er, at det er jo ikke uvæsentlige værdier. Det er jo knaller, sådan tuk-tuk-knaller der til, hvad? 30-40-50.000. Mange lad os bare sige gennemsnit 30-40.000 kroner, ikke? Det er mange penge for en ung knægt, der får taget fra sig, og hvis ikke, at der er hjemmel i loven til det, ikke? Så jeg vinder. Lige præcis. Og det er jo det, der er tilfældet. Det er fuldstændig enig med dig. Det er kun fordi, der ikke har været hjemmel i loven til det, at vi får medhold, ikke? Ja. Det er mega, mega stærkt, og så kan vi jo kun fantasere om, hvordan det er, vi kan ende med at gøre, fordi det er jo sket, ifølge GT-tuning, så er det sket hundredvis af gange, det her. Og det må vi ligesom prøve på at grave videre i, og se, om der er noget at gøre bagudrettet. Tænker du der det, eller hvad? Altså, jeg vil i hvert fald opfordre, hvor man kan sige, når nu det er vundet alene på jorden, så betyder det jo, at det altid har været sådan, at der aldrig har været hjemmel til det. Nej. Og så er spørgsmålet jo, hvis der er knald, der er blevet konfiskeret, uden der har været hjemmel til det, om så, at de har ret til at få en erstatning. Så hvis man har en oplagt, hvor det er sket, hvor man siger, det er i første gang tilfælde, og knallen er væk, så skal man skrive. Det vil jeg opfordre til i hvert fald, sådan så vi kan få ind og kigge på, om der er grundlag for, at vi skal have nogle sager genoptaget. Ikke? Der kunne godt tænke os en prøvesag, og den skal bare sendes direkte til jura@highoncars.dk. Så vil der nogen, der tager sig af den. Og inden vi går videre til næste ting, for der er også en anden, vi skal tale om. Det er mega godt arbejde, Anne. Jeg har jo også, det har vi jo talt om, men jeg synes, det er så sejt, at retfærdigheden sker fyldest. Det er det, som vi står på vagt for. Og inden vi bevæger os direkte over
et andet lykkelige, som også skal en konfiskation af biler, så er der en ting, jeg gerne vil sige, fordi vi er mega glade for alle jer, som der er medlem af vores Members Club. Det er sindssygt fedt, og der kommer heldigvis også nye til hver dag. Guderne skal også bare vide, at omkostningerne er sindssygt høje. Og der er nogen derude, der siger, ej, kan vi ikke gøre noget andet? Fordi vi kan ikke overskue, du ved, de kalder sig for en abonnementsforretning, det vil jeg sige, det ikke er. Men i den forbindelse, så vil jeg bare lige flage et kort øjeblik for, at vi har lavet, det lige kommet i dag, jeg satte det bag på mit cover. Det er simpelthen et klistermærke, man kan sætte bag på sin knaller, eller scooter på siden, eller bag på sin bil, hvad ved jeg. Vi gjorde det ind til at starte med, før vi opfandt vores Members Club, der har vi støtteklistermærker. Og nu har vi lavet sådan en golden Behind Cars Classic logo, og de er inde på vores hjemmeside, I kan finde link i beskrivelsen. Så når man køber sådan en klistermærke, så giver man faktisk hele 300 kroner for det. På den måde, der viser man selvfølgelig, at man støtter alt det, vi kæmper for, men man gør faktisk, det handler jo ikke om, at disse mærker koster 300 kroner, det handler om, at vi har 300 kroner mere, hvor vi kan kæmpe videre. Det er simpelthen det, der er det vigtigste. Men hvor alting er, så er det jo sådan, at det her, det er jo flere år siden, at jeg får en besked. Vi får sindssygt mange beskeder. Og en gang imellem, så får vi også nogle, hvor man sådan vurderer, at det er løgn. Og den prøver vi på sådan at fordele sol og vind lige, og nogle af dem får vi ikke svaret på, for der er også nogle virkelig skøre beskeder. Men så er der en, hvor jeg alligevel tænkte, er det for skørt? Eller kan det være rigtigt? Og det handler, og nu skal du nok hjælpe mig lidt. Men det, der sker, det er, at der er en borger, som der skriver, han har en Audi SQ5. Og den han lånt ud til en kammerat, og Anna, den står helt frisk i din erindring. Kan du ikke bare lige tage den herfra? Jo, det gør den, og det gør den, fordi at jeg har lige været i landsretten med den. Præcis. Det er en borger, et medlem af Hein Kars, ja, som skriver ind, fordi han har været i en situation, hvor han har lånt sin Audi SQ5, har han lånt ud til sin kammerat. Ja. Den kammerat, han tager den så og kører vanvidskørsel i den. Ja. Så går der 2-3 måneder efter den her hændelse, hvor han er blevet fotograferet i en af de der automatiske kameraer, der står ude ved vejene, så bliver de opsøgt af politiet. Chaufføren, han ved godt, det er lort. Ja, eller, han ved godt, ja eller, nej, han ved jo ikke noget før, fordi nej, det er sådan automatisk en, så ja, han hører ikke noget. Nej. Og så bliver de opsøgt af politiet, og de aftaler så at skal mødes samlet et sted, hvor både den der SQ5, den er, og ham, der har kørt vanvidskørsel, og ham, der ejer Audien, og så kommer politiet. Så de er alle sammen til stede. Der sigter de ham, der har kørt vanvidskørsel, og så spørger min klient, som ejer bilen, så siger han, men hvad med min bil? Det er lige da vanvidsparken, den er trådt i kraft. Jeg har jo læst om og hørt om, at i sådan en situation, så kan det være, at min bil den bliver beslaglagt og konfiskeret. Hvad kommer det her til at betyde for min bil? Og der siger politiet, det de er klar over, og de går tilbage og ringer til vagtcentralen. Så går der 10 minutter, så får de svar fra vagtcentralen. Og så kommer de tilbage og siger, at det kommer ikke til at betyde noget for dig. Vi tager ikke din bil. Oh. Og så sker der så det. Det ved vi så nu. Men så sker der så det, at de er bag lukkede døre. Det betyder, at der bliver afholdt et retsmøde bag lukkede døre, hvor der er en advokat til stede, der repræsenterer ham, der ejer bilen. Mm. Hvor de beder om at få en kendelse fra retten og få lov til at gå ud og beslaglægge den her SQ5. Mm. Og det får de lov til. Hvad siger advokaten til det? Protesterer selvfølgelig, men det får de lov til. Ja. Nej, det er ikke mig, for jeg kender ikke til sagen. Nej, det sker bag lukkede døre, det ja, her. Det var, ja. Og, men de foretager sig ingenting. De finder den i hvert fald ikke, og den bliver brugt helt sædvanligt. Den holder indkørsel. Der er jo ingen, der ved, at de har fået den her kendelse, så der er jo ikke nogen, der gør noget særligt. Efter 2 måneder, så sælger min klient sin SQ5 og køber en RS5 og betaler 130.000 i bytte. Ja. Det kommer jo frem i politiets informationer, fordi de kan lige pludselig se, at den er blevet afmeldt, den her SQ5, og at han er blevet ejer af en RS5. Ja. Så går de igen bag lukkede døre i retten, og får en kendelse i byretten. Der får de ikke lov til at beslaglægge den nye bil. Det bliver kæret til landsretten og anklagemyndigheden, og i landsretten der får de lov til at beslaglægge RS5. Og så går der kun 7 dage, så kører de ud, og så slæber de ellers den der RS5 ud af garagen en dag, hvor der ikke er nogen hjemme. Og så kommer han hjem fra arbejde? Kommer han hjem fra arbejde, og så er hans bil væk. Og så ja, får han så at vide, at det er fordi, den blev beslaglagt, fordi der blev kørt vanvidskørsel i den bil, han ejede tidligere. Det vil sige, som den her RS5, den er erstatningskøretøj for. Og netop i den forbindelse, der satte jeg mig faktisk ned, da jeg har læst den her besked, så prøver jeg lige på at ægte prøve at læse vanvidspakken. Og prøve at forstå det. Og det kan jeg simpelthen læse mig frem til. I princippet små de gerne. Ja, både og. Erstatningskøretøj, jeg vil sige, ikke? Jo, ja, både og. Jeg vil sige, der er klar hjemmel i færdselsloven til, at hvis du
kører i min bil, og du for eksempel kører 3 gange uden at have været kørekort inden for 3 år, Ja. Så må man ikke tage min bil. Nej, okay. Men så er der hjemmel til, at så må man, selvom du har blevet taget i at køre i min bil, så kan man tage din bil. Okay. Det er der hjemmel til. Det er der hjemmel til. Ja, ja. Jamen, det er jo det hele også det, der er uddannet. Men der er faktisk ingen steder i færdselsloven, der står, at hvis tredjemands eget køretøj, der bliver kørt, altså hvis du kører vanvidskørsel i min bil, kører plus 100% over 100 km/t i min bil, og så når jeg sælger min bil, inden politiet får beslaglagt den, som der skete i den pågældende sag, og køber ny, så står der faktisk ingen steder i lov, at man så må tage mit erstatningskøretøj. Ja, det gør der ikke. Nej, det gør der ikke. Okay. Ingen steder. Nå, men fordi min opfattelse er, nu skal du bare korrigere mig, og det, heller, det kan også godt være, det skal klippes ud af det her. Men lad os nu sige, at jeg kører vanvidskørsel i Audi R6'eren. Det er lidt teoretisk, for det kommer jeg aldrig til. Men lad os nu bare sige, at jeg gør det. Og jeg så sælger bilen dagen efter, så kommer de hjem til mig, og så holder der en Volkswagen Crafter i indkørselen. Kan så, de så ikke tage den? Så må de tage den. Præcis. Ja. Ja. Men hvis jeg låner min bil ud til dig, og jeg når at sælge den, inden de beslaglægger min bil, så står der ingen sted i loven, de må tage mit erstatningskøretøj. Okay. Men det var det, de gjorde. Ja, det gjorde de. Og det gjorde og det, de. Og det er jo vanvittigt, fordi jeg vil bare lige, han kommer hjem fra arbejde, og så han bare sætter bare altså, bremsestreger for, altså for fire hjul bare trukket ud. Ja. Og han tror nærmest, at hans bil er blevet stjålet. Han er helt lost. Ja. Og det gør de, og landsretten begrunder det med, at ud fra en princip i en højesteretsdom, så mener de, at så kan man også gøre det her. Jeg synes, det er et voldsomt indgreb, at man konfiskerer et køretøj ved en ejeren, hvor ejeren ikke selv har kørt vanvidskørsel. Jamen det er der, filmen knækker fuldstændig for mig, at ham her, han lånte sin bil ud til sin kammerat, og kammeraten, han har kørt for hurtigt. Det er da ikke okay, men hvad bilen har det med ham her at gøre? Jeg kan slet ikke forstå det. Og jeg vil sige, det er så voldsomt indgreb, at der skal altså være altså fuldstændig klar lov hjem. Det skal stå der. Efter min opfattelse, så skal det stå der. Ja. Det er noget, man lærer om legalitetsprincippet på første års forvaltningsret. Når man laver så voldsomt indgreb, så skal det også være klart i loven. Men landsretten har ikke fuldt... Jeg har ligesom givet flere begrundelser i landsretten. Der sker jo så, at det bliver konfiskeret i byretten. Og det anker vi til landsretten. Og i landsretten, der begrunder jeg siger, der er flere grunde til, at den her bil, den ikke skal konfiskeres. Et, jeg mener ikke, der er hjemme til det. Når man laver så voldsomt en indgreb over for en, der ikke engang selv har kørt vanvidskørsel, så skal det altså stå i loven, at man kan tage hans erstatningskøretøj, og det står der ikke nogen steder. Nej. To, politiet siger, da de står derude, vi tager ikke din bil. Ja. Det er en afgørelse for min opfattelse, som han kan fastne lid til. Ja. Den er ikke blevet omgjort af statsadvokaten, sådan som det er foreskrevet. I loven også. Mm. Og derfor så kan de ikke komme og lave om på det, uden at han ved noget om det. Altså uden at han bliver informeret om det. Men det sidste det er, at da han går ud og køber en ny bil og investerer 130.000 ekstra, der har han jo ikke nogen anelse om, at politiet de påtænker at beslaglægge hans bil. For de har sagt, et, de vil ikke gøre det. Der går 2 måneder efter, de har fået en kendelse bag lukkede døre, som man ikke aner om. De har ingenting foretaget sig for at få fat i hans bil. Først da han køber en ny bil, der er 130.000 dyre, så kommer de og tager den. Og landsretten, og jeg mener, det er simpelthen uforholdsmæssigt, og noget han ikke kunne forudse. Et tab, han ikke kunne forudse. Ja. Og landsretten går med det sidste. De siger, og det er ret interessant faktisk, de siger, det er ikke bevist, at han går ud og sælger den for at undgå beslaglæggelse. Det vil sige, at han har ikke gjort det her for at omgås loven. Hmm. Og så går de videre og siger, at de 130.000, dem vil han ikke kunne få dækket af ham, der har kørt vanvidskørsel. Fordi ham, der har kørt vanvidskørselen, han vil kun være erstatningsansvarlig for den værdi af den bil, han kørte vanvidskørselen i. Ja. Så det vil sige, at han vil ikke kunne kræve sit citat dækket af ham, der har kørt vanvidskørselen. Og derfor så siger de, så er det uforholdsmæssigt indgreb, og derfor får han ikke lov, for det ikke lov at komme skatten. Og jeg ved simpelthen ikke, hvad der skal være, sådan, hvad læringen af alt det her, men det er man i hvert fald sådan rimelig meget de facto ved, og jeg tror, det er meget vigtigt for mig lige at sådan specificere, at man siger, du er advokat, og du arbejder grundlæggende med alt omkring konfiskation og så videre. Og det der ikke må misforstås i forhold til, hvad det er, vi kæmper for. Det er lige præcis sager som det her. Det handler ikke om et eller andet stiv operat, der er gået med en promille på 3 forbi skole med 101 km i timen osv. Det handler lige præcis om sådan nogle sager, hvor man siger, hvorfor er det, at han skal være ansvarlig for det? Og jeg er med på, at der er nogen, som der er uenige. Men ved I hvad? Det må jeg så bare være. For jeg tror, at de fleste af det godt kan forstå det, når det bliver forklaret på den her måde. Det er mega stærkt, den her. Jeg tror egentlig, vi nåede sådan rimelig godt omkring det hele, for det er sådan, at helt ægte, så er den her video optaget i dag, hvor det er onsdag, og nu kommer morgen, hvor det er torsdag, fordi det er noget, der skal ud i en pokkerste fart, det her.
Tak, fordi du kom forbi, Anne. Selv tak. På gensyn nu.